Så vigtigt er det Ja, pyt. Men, ja, det skal vi virkelig en pyt, blive bedre en til. pyt, pyt. Ja. Mm. Så har vi selvværd. Der er alle de her krav til unge mennesker i dag. Mm. Både med, at man skal have de perfekte venner, og man skal gå i det rigtige tøj og have den perfekte kæreste, og man skal bare have gode karakterer og sådan noget. Og jeg tror at rigtig mange unge mennesker føler sig presset, og så at tage de forkerte valg. Mm. Altså jeg synes jo, at vi på mange måder lever i en tid, hvor der er rigtig meget fokus på selvtillid. Ja, og det er ikke rigtigt. så meget på selvværd. Og jeg tror, at selvværd i virkeligheden er meget vigtigere end selvtilliden. Ikke? Jeg tror, at selvtilliden er sådan noget, der meget bliver støttet, fordi man får ros for det, man gør. du er mega fed til det og det og det, eller fordi du har gjort sådan og sådan. Hvor jeg tror, at følelsen af et godt selvværd, det er sådan noget med at blive elsket. Så jeg tror, at vi skal måske bruge lidt mindre energi på at booste selvtilliden hos yeah. hinanden, og så komme helt ind til det der.